Hej alle sammen, og velkommen til. Det her det bliver bare en lille episode. Det er ikke helt lidt specielt, men det handler om Skyblock, som I kan se i baggrunden her. Der kommer desværre ikke mere Skyblock sæson 1. Eller der kommer ikke mere Skyblock episode 8. Jo, der kommer 2 mere episoder. Og der kommer der ikke flere episoder af Skyblock. Og ja, det beklager jeg rigtig meget, men det er mest fordi, vi kom til at spille på den rigtig meget uden at record, så vi har lavet sådan helvedes mange ting. Og så var der nogen, der på en eller anden mærkelig, mysterisk måde, en eller anden underlig tilfældig person, der griefer vores Skyblock. Så ja. Og det gør sådan, så den er totalt smadret, og vi har mistet rigtig mange af vores ting. Så vi har ikke rigtig lyst til at lave flere episoder af den her. Så ja. Og så også ja, og så kommer jeg til at lave en hel masse ting. Men hvis I vil, så kan det godt være, der kommer en episode i sæson 2 af Skyblock. Og hvis I er heldige, så kan det være, der også kommer en modded Skyblock. Eller Factory 20, som det også kaldes, som er mega sjovt. Har jeg hørt i hvert fald. Så ja, det var bare det lille trist infovideo om Skyblock sæsonen, eller Skyblock serien. Så ja, vi ses.